Hej YouTube, i dag vil jeg lave en dans Minecraft Let's Play med Survival Island. Så ja, vi har bygget en del. Det går ikke glip af så meget. Måske starter for en halv time siden eller så. Måske ikke engang, det ved jeg ikke. Der var noget kul. Hvordan finder du Thor? Maps? Hvorfor? Jamen, jeg er ikke ude af banen. Prøv at se. Hvor finder du de der maps? Jeg er herhenne, lige foran dig. Ja. Ned mod de der træer. Jeg er ude i vandet. Jeg er nede på en anden ø nu. Er du? Nej. Jeg har gemt mig rigtig godt. Jeg har skrevet noget, sådan, så man ikke kan se mit navn. Det fandt jeg inde på YouTube. Jeg tror, jeg kommer tilbage nu fra rejsen. Hvordan kan jeg ikke se dit navn? LOL! Du er usynlig. Du er usynlig. Ja, vil du med ind i båden? Du er usynlig. Ja. Hvordan? Den her båd. Hvordan kan du være usynlig? Det ved man jo aldrig. Du er helt derovre. Nej, jeg er lige bagved dig. Nej, du er. Ej, Det er jeg. Jeg står lige her. Prøv at gå ud af den der båd. Sådan der. Jeg forstår ikke, hvordan jeg kan være usynlig. Det har jeg ikke selv gjort. Kommer du? Hernede der er en ø, hvor... Vent, vi skal tage noget, nogle hakker, og vi skal være forberedt. Okay? Kom med. Og lad være med at ødelægge den. Lad være nu. Bare stille og roligt ind. Sådan der. Jeg har markeret min godt. Vi skal nemlig være forberedt på alt. Ja, der. Jeg har noget TNT, det er sikkert også godt. Nej, det er ikke der, jeg har fået det fra. Nå. Jeg har fået det fra den der chest dernede. Kom Nå, er du klar? Er du parat? Vent. Sådan der. Se. Se heroppe. Se på væggen. Smart. Og så den anden side også. Ja, godt. Kom. Vi må stå nu. Jeg skal lige sådan der. Kom så. Jeg venter lige på dig. Bum. Og jeg har ikke nogen mine. En miner. Mine hakker. Ja, må jeg godt lige hurtigt gøre sådan her. Til dig. Her. Du kan få en her. Skal det altså også være en god en. Her, jeg har kastet noget. Sådan der, nu starter vi. Og vent lige, jeg skal lige skifte, så du må lige vente. Vent lige på mig. Sådan der nu. Jamen, jeg skal vise dig, hvor øen er. Venter du lige på mig? Jeg skal være foran dig. Stands. Så bare kør nu med båden. Jeg kan kigge på dig, mens. Kommer du? Hold bil. Hvor den står. Så. Det der, der er lava dernede. Så vi skal ind her. Nu er du usynlig igen. Nej. Det er du også. Du er usynlig. Lol, du er usynlig. Hvad? What the fuck? Vent lige, lad være med at tage nogle af mine ting.
Okay. Lad være med at gå i nærheden af der, hvor jeg døde. Du har jo jern af ting og alt. Hey, Thor, du går derned. Du har ikke taget mine ting, vel? Nope. Godt. Hvad lige? Prøv at se her. Pum. Elevator. What? Jeg sejler tilbage. Nej, Thor, kom nu. Nej, jeg har ikke lyst. Nej, Thor. Hvorfor? Vi skal, okay, fint nok, så du vil ikke have, at vi skal have noget. Jamen noget hvad? Ja, noget gode ting, fordi her er der nogle gode ting. Det må jeg så får vi bare ikke nogen gode ting. Men det er ikke min skyld. Hej. Til mig. Hej. Du så bare nakke om blæksprut. Nej. Gør du ikke? Det gør du sgu lige før. For du usynlig. Ja, jeg er ikke. Hvor er min båd henne? Kan du se mig? Hvor er du henne? Jeg er heromme bag træet. Jeg er lige her. Foran dig. Jeg kan ikke se det. Au, lad være. Ramte jeg dig? Ja. Kan du ikke lige gøre sådan, så PvP er på? Jeg kan bare smadre det i båden. Nu er du der. Hvad er det nu, man laver sådan, hvor der er mange, hvor det er sådan byggeplads? Det her. Men tror du ved godt, vi filmer, ikke? Nej, vi gør ej. Ja, vi gør. Meget vil du ved. Kan du have noget? Tror. Noget hvad? Noget glas? Ja. Ja. Så. Jeg skal gøre gæt. Hvordan er det, man laver sådan, så det er sådan... Nu må det være. Nu gør jeg sådan her. Placerer en lavabaguette. Og så sputte der og gøre det hurtigere. Tore, hvordan er det, man laver de der, hvor tynde glas? De der, hvor det ikke er sådan nogle firkanter. Så placerer man... Mm. Giv mig glas. Og her. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Har du overhovedet uploadet den der Moonlight 3 video? Nej, på grund af, der var der nogen, der ødelagde det. 2 gange? Ja. Som, ja.
Den fik jeg ikke. Det har Jeppe sikkert gjort. Ja. Der har han nok. Den vil jeg se. Og så skal jeg nok subscribe. Nej, det hedder det ikke. Subscribe. Det har du også gjort med mig. Ja. Men hvorfor har du lavet en video, hvor du siger, fuck YouTube? Det ved jeg ikke. Lillebror. Dø. Hey, hvem er det der? Lillebror. Han må ikke være her. Må han ikke? Jeg kan ikke lide grønne mænd. Cecilie, han skal komme her. Nej, det er lige meget, hvis han er her. Kan du ikke gøre sådan, så han bliver teleportet hernede i? Så gør de sådan, så at det her sted, det er spawn. Prøv så tror. Og så kan han komme ind i. Nej. Har du ikke gjort det? Han gider ikke at komme ind igen. Hvorfor ikke? Det er super sikkert. Kan du ikke lige sige det til ham? Du får ikke glasset tilbage, når du smadrer det, ved du godt det? Mm. Hvordan er det egentlig, du laver det, glasset? Men tager noget sand i ovnen. Fordi glas, det er jo bare sten, der er kogt, eller hvad man kalder det. Giv mig glasset, du har. Jeg har ikke noget. Jeg har jo brugt det alt sammen, og så kommer jeg til at smadre det jo. Så rigtig så brugte jeg det faktisk på ingenting. Jo, Vi har hver vores ovn, okay? Jeg har den øverste. Min er den øverste. Ja, fordi der er lava i. Ja, jeg er lidt glad. Det brænder hurtigst. Jeg ved godt, hvordan du har fået lava. Lava. Så er det brændt hurtigst, ikke? Ja. Har du ikke en spand? Nej, for det har jeg. Jo, det har jeg. Den er bare i ørkenen. Lige nu. Du kan aldrig gå hurtigt, mand. Jeg har den, og vi begge to har nederste. Nej, jeg har nederste, du har øverste, med alle tingene. Bortset fra chestene, dem deler vi. Det er bare fælles, ikke? Mm. Alt skal bare være fælles, skal det ikke? Synes du ikke det er bedre? Så. Mm. Du kan nok forstå, du er ikke et menneske. Jeg har glemt at hugge træ i lang tid. Det må du ikke, så. Nå, men Thor, kan du ikke lige invitere din lillebror ind? Hvorfor ikke? Du vil bare invitere ham ind. Så. Han behøver ikke at spawne i, du ved nok. I det der. Ups. Happy birthday, kid. Happy birthday to you. Happy